Hej, mit navn er Liva, og jeg vil gerne fortælle om min erfaring med smertefri fødselskurser og metoder, som jeg selv anvendte, da jeg skulle føde min baby. Jeg blev gravid sådan lidt som en overraskelse, og jeg vidste ikke særlig meget om at føde babyer, eller være gravid, og hvad der skete i kroppen, og jeg vidste faktisk ingenting. Så jeg begyndte at researche alle mulige ting, og der er jo en masse ting på nettet, man kan hive og bruge. Men jeg faldt så over Anjas kurser, og jeg synes bare, at det virkede rigtig spændende. Det her med den naturlige fødsel, og selv være i kontrol, og det var ligesom tilpasset os, tidens kvinder. Så jeg tilmeldte mig kurset, og jeg tænkte, det kunne der i hvert fald ikke ske noget ved. Det kunne vel ikke blive værre at skulle føde af den grund. Så det gjorde jeg så. Og hos Anja, der fik jeg udleveret en værktøjskasse, der bestod af 4 forskellige slags værktøj, som jeg kunne bruge under fødslen. Jeg øvede mig hver eneste dag, trolig flittig elev, på at bruge de her værktøjer, og på at gøre min krop klar til fødslen, og gøre min hjerne og min mentalitet klar også til at skulle føde. Jeg kunne helt klart mærke en forbedring sindssygt hurtigt, at jeg rykkede mig, men det der overraskede mig rigtig meget, det var hvor meget jeg har begyndt at glæde mig. Altså, jeg glædede mig så meget til at føde lige pludselig. Jeg synes, det var noget af det sejeste, man kunne gøre, og jeg havde bare lyst til at prøve de her ting af, som jeg havde lært på kurset. Så da dagen endelig kom, så var jeg totalt klar, og jeg kunne mærke nogle småvejer i min mave. Så jeg lagde mig bare på sofaen og så en masse serier og slappede af og afspændte. Spiste en masse mad, fordi jeg tænkte lige om lidt, så starter det hele, så kaster jeg det hele op igen. Jeg skal lige have noget, jeg kan stå imod med her. Og hen på aftenen, så begyndte sammentrækningerne at blive hyppigere og kraftigere, og jeg fik endelig lov til at bruge min laborovejrtrækning, som virkede fuldstændig vildt. Altså, jeg kunne virkelig mærke, at ved at bruge den her laborovejrtrækning, jamen, så var jeg så fokuseret på at være i sammentrækningen, og jeg kunne mærke, hvornår den toppede, og hvornår jeg skulle intensivere ligesom min vejrtrækning, og hvornår den tog af igen. Jeg brugte visualisering rigtig, rigtig meget under hver sammentrækning. Jeg sagde ja inde i mit hoved, så samtidig med at jeg sad og trak vejret, så sagde jeg ja, jeg bød ligesom sammentrækningen velkommen. Jeg prøvede at smile, hvis ikke med mit ansigt, så med min indeni, ligesom for at sige, altså for at byde vejerne velkomne. Og jeg forsøgte at også udfordre dem lidt. Jeg havde meget den der, er det eneste du har? Hver gang der kom en V, så sagde jeg, var det virkelig det? Bare kom med noget mere, jeg kan sagtens tage det. Så det gjorde jeg i en 12 timers tid. Jeg havde en planlagt hjemmefødsel, så jeg var herhjemme sammen med min kæreste. Og jeg skulle bare have ro til at gøre de ting og bruge de metoder. Og så var alt faktisk, som det plejer. Så sad vi bare lidt og snakkede, og der var nogle jordmøder her. Vi havde lavet en buffet ude i køkkenet. De gik ud og tog mad og hyggede sig, og så arbejdede jeg bare med de her vejer. Efter 12 timer, så var der bare ikke sket nok. Den lille, hun stod lidt forkert nede i bækkenet, så jeg kunne ikke åbne mig nok, selvom at min sammentrækning egentlig var sindssygt gode. Så jordmoren vurderede, at jeg skulle på hospitalet. Og det havde jeg det egentlig også fint med, og vi fik pakket taske sammen, og vi kom afsted. Da jeg så kom ind på fødestuen, så var der lige pludselig nogle ambulanceførere, og der var nogle andre jordmødre, og så kom vores gamle jordmødre, og der var bare rigtig meget. Der var en, hun tog min trøje af, og så fik jeg sådan nogle bånd omkring maven, og det blev ligesom sat til en computer, og det blev bare alt for meget, og alt for stressende for mig. Så jeg kom ikke ordentligt ind i mine sammentrækninger. Jeg glemte min visualisering. Min hjerne, den røg et andet sted hen, end lige ind i mig, og ind i den igangværende fødsel. Og der lærte jeg så, eller oplevede jeg så, hvordan det var at føde
uden de her metoder og uden laborovejrtrækningen. Det var så sindssygt smertefuldt. Det stod på i cirka 20 minutter, og det var de værste 20 minutter. Og jeg kunne virkelig mærke, hvad det gør. Det der med, at det bare stikker fuldstændig af. Det ønsker jeg ikke for nogen. Og jeg oplevede det i 20 minutter, ikke? Altså, fy for helvede. Så jeg blev tilbudt en epidural, og det sagde jeg ja tak til. Og den fik jeg så i en time, hvor jeg så fik lov til at få en pause. I den her time, der lå jeg og ligesom fik mig selv op mentalt igen. Jeg sagde, jeg kan godt klare det, og jeg skal bare igennem det her på den bedst mulige måde. Jeg er selv i kontrol. Der er ikke nogen andre, der skal føde for mig. Der er ikke noget, der hedder jordmoren føder, eller alt muligt andet. Altså, det var bare mig, der skulle gøre det. Da efter den her time, hvor jeg ligesom havde fået en pause, og jeg har brugt rigtig meget det her mantra, som jeg også havde lært lidt af Anja, det her, jamen, så klarer vi også den. Så tager vi også den med. Ligegyldigt hvad der sker, altså V-drop, eller kop, eller kejsersnit, så tager vi den med. Og da jeg så ligesom skulle i gang med at arbejde med min sammentrækning igen, havde jeg fornyet energi, og jeg gav den bare gas i et par timer endnu. Og så åbnede jeg mig fuldt ud, og var klar faktisk til at presse. Pressemændene, de var begyndt at komme, og det var jo en helt anden sag. Mega svedigt at mærke, ligesom det der med, at man bare skal mega meget på toilettet, ikke? Men det må man ikke, og det er heller ikke det, man skal. Man ved godt, hvordan man skal. Så det lå jeg med i et stykke tid, uden at presse, uden at gøre noget. Jeg kørte bare labore overdrevet for ligesom at være i det. Og da jeg så fik lov til at presse, jamen, så stillede jeg mig op og pressede det bedste, jeg havde lært. Jeg krummede mig sammen. Jeg tænkte på den her stempelkande kaffe der, og jeg brugte min urlyde. Jeg havde glædet mig så meget til at bruge de her urlyde, fordi at, altså, man får aldrig lov til at sige sådan nogle lyde normalt. Så altså, jeg havde bare, hvor jeg glædede mig. Jeg brølede, jeg gik virkelig ind i min krop. Jeg blev nede i min krop. Jeg kaldte på min baby. Det bedste, jeg havde lært. Når jordmanden bad mig om at gispe, så stillede jeg mig fuldstændig ret op, og jeg gispede totalt overdrevet laborovejrtrækning for ikke at gå i stykker. Og når jeg fik lov til at presse ned igen, så kunne jeg mærke min babys hoved, at det bevægede sig ud. Så jeg satte en hånd ned, og jeg mærkede så hendes hoved, og det var så syret. Jeg kiggede bare på min kæreste, og hun var bare sådan, wow, jeg tør ikke, jeg vil ikke tage imod hende, jeg vil ikke. Og han kiggede bare på mig og sagde, det der, det gør du bare, fordi at det skal du. Altså, det er det, du vil. Og jamen, det er det også. Og så ned, og begge hænder ned ligesom, og da jeg så kunne mærke min baby lige så stille bevægede sig ud og fandt vejen, så tog jeg fat i hende og hjalp hende det sidste stykke og hæv hende ud og op til mig. Det var absolut den bedste oplevelse, jeg nogensinde har haft i mit liv. Og jeg føler mig simpelthen forpligtet til at give det her videre til alle gravide, der står overfor at skulle føde. Altså det er så vigtigt at fortælle den gode historie, og være med til at sprede budskabet om, at sådan her kan det også være. Så